Nå, nogle af de ting, vi skal have lavet nu. Vi skal prøve at få tankmåleren ud. Og så har jeg købt sådan et... Sådan et filter her, som... Altså benzinfilter med vandudskiller. Jeg har købt den med plastiklåd, så man kan se, hvad der er. Så kan man trykke vandet ud her. Men det er mere for, at man kan se, at der er flow i. Så derfor har jeg valgt at købe det. Og så må vi se, om det er noget værd. Det ser okay ud. Stort og voldsomt. Det tænker jeg, at vi skal have siddende her et eller andet sted, så benzinen kommer op igennem det, så vi kan se det herfra. Og så ned i motoren. Det må være den bedste måde. Det må være den bedste måde at gøre det på. Og så skal vi nok lige have kigget på den der også. Jeg synes, den ser lidt træt ud. De her bolde, der har siddet her siden 91, den tror jeg ikke, jeg får af. Jeg tror bare, de knækker alle sammen. Jeg tror allerede, den der er knækket. Det ville også være... jeg tror lige, at zoome her. Det ville også være helt utroligt, men jeg kan ikke rigtig varme på dem eller gøre noget. Så jeg er altså ikke sikker på, at det er en... Det må være noget tommelværk, fordi en 8 er det altså ikke. Og det er det, jeg siger, at jeg kan ikke komme herind ordentligt. Og jeg kan ikke få den der op. Jeg får ikke den der. Hvis jeg prøver at zoome ud, kan jeg bedre se det. Hvis jeg skal have den der op her, så kan jeg jo ikke bruge de her ledninger. Og det var derfor, at jeg overvejede at skære hul her, så man kan komme til. Og så måske skære i gulvet, fordi det er altså bare hammerende svært. Når der ikke er plads hernede. Men det kan jeg godt se. Det her, det er ikke en 8, det er ikke en 7, så det er jo et eller andet amerikansk. Er der noget, der hedder 7,5? Spændende med den her.
Det ligger meget snask nede i den tank der. Kan jeg godt se. Nå, så må vi jo se. Så er det godt, at vi købte det her. Fordi denne her, det var den, der gjorde det. En vigtig detalje, jeg har glemt, det er at måle. Centimeter, og hullet er 36 eller 37. Måske er det ikke lige til at se, at det her er en helt ny dag, og der er jo sket meget, fordi vi fik, nu står jeg og peger ned, det kan I ikke se, og der er heller ikke så meget lys. Vi fik jo niveaumåleren op, den ligger hernede et eller andet sted, og vi har fået en ny her, eller ikke fået, vi har købt en ny niveaumåler. Og den er altså lavet så smart, den er meget universel, og den har flere forskellige hultyper, og den har også til den her bayliner her, så vi kan faktisk godt få den sat i. Jeg ser nu, at jeg bliver nødt til at skrue den der ud, men det gør ikke noget, så er det næsten nemmere. Og den her, den passer i længden, så den kan måle. Jeg har testet den hjemmefra, at den rent faktisk måler. Der er en pakning med. Jeg ved sgu ikke, om det er nok. Altså, jeg har sin lille silikone i, men silikone og sådan noget, altså det holder jo ikke forever. Så jeg er lidt i dilemma, om jeg skal bruge silikone eller ej. Det vil altså være rigtig ærgerligt at sætte den på og sådan utæt. Er faktisk sådan noget rødligt noget nede i tanken, som jeg ikke kan få op. Jeg tænkte måske, at jeg kunne støvsuge den, så tænkte jeg, at benzindamp og støvsuge er nok rigtig dårlig cocktail. Og suge med vakuum, altså det er jo ikke fordi, det er flydende, så det er som om, der er noget, der har størknet eller et eller andet. Måske er det det der etanol, der ved jeg faktisk ikke. Var det egentlig rødt? Det tror jeg faktisk var. Så må det ikke det etanol, der virkelig ligger nede. Den har været lidt tør, tænker jeg. Og så må det der har ligget dernede og lavet sådan en plamage. Anyway, jeg kan ikke få det op. Så vi renser af, så prøver vi at sætte den her niveaumåler på. Og det fede ved den her niveaumåler, det er, at den passer ind i vores NEMA-system. Så jeg kan skrue den i her, og så kan vi aflæse på vores Garmin. Hvor meget benzin vi har. Eller også har jeg altså købt en lille standardmåler til den, sådan at vi kan se, hvor meget benzin der er. Det, der er bare udfordringen, det er, jeg kan ikke både sætte den her måler til, og så NEMA 2000-boksen, fordi at denne her, den har jo en modstand. Jeg mener, det er fra 60 til 180, alt efter, hvor niveauet er. Og hvis du sætter to målere på den, eller to meter på, så vil det påvirke modstanden, og det vil sige, at den måler forkert. Så det kan man altså desværre ikke. Jeg har jo også købt en Garmin, en Garmin måler. Jeg kan ikke engang huske, hvad den hedder. Men se, man kunne sende hen over den gamle måler, og så kunne man justere den, og så kunne den måle. Så den kunne man også bruge. Men i og med, at vi har en NEMA-boks, der faktisk virker out of the box, og passer 100% til den her måler, så er det faktisk så er det den, vi bruger. Så lad os se at komme i gang. Det er jo et fedt projekt det her, jeg glæder mig faktisk lidt. Det er ved at blive sommer, så jeg i sidste øjeblik er fars nabo over i vandet. Men anyway, de er kommet i vandet. Og hvad hedder det, min far glæder sig selvfølgelig også til båden er færdig, så han kan komme ud og sejle lidt i år i den. Og det kan jeg godt forstå, men nu er det altså mig, der står for al teknikken. Jeg er maskinmester ombord, kan man sige det? Anyway, vi får det til at virke. Den der, den skal ligge, den hvide streg skal den her vej, skal finde hullet, det er der. Så har vi hullerne der, og så skal vi finde Jeg kan allerede se, at vi har et problem. Kan vi zoome ind her? Den der, den er bredere end den her ring er, så jeg kan ikke skrue ned nu, fordi så kommer den til at hvile på den der. Så vi skal altså have fundet nogle andre skruer. Ej, hvor nederen. Nu var vi så tæt på her. Vi
kan jo lige se, om vi kan få det ned i at sidde. Vi kan godt sidde der. Og den passer også i højden, så det er godt. Så det virker. Så hvis den sad derude, den der, så var det fint nok, men det gør den ikke. Den sidder derinde. Så der kan den ikke være. Og dammit. Vi må se, hvad vi kan finde så med et andet hoved på. Ja, endnu en dejlig dag. Solen skinner, men det blæser helt vildt. Vi har taget batteri med, fordi vi skal have sat noget strøm på, så vi kan køre drevet op, så vi kan kontrollere det. Jeg har prøvet at købe nogle andre bolde til benzinmåleren. Alt det skal vi ligesom prøve at sætte på i dag, fordi nu vil jeg altså gerne lave det færdigt. Det er fordi tiden går, og lige om lidt skal vi i vandet, ikke? Undrer mig lidt over. Jeg har brugt, så lige da jeg kørte ud igen, jeg har jo langt herude, jeg har brugt, nu slår det mig lige, jeg har glemt min vandslange. Satans også. Men det er bare, det er noget lort, når der er så langt ud til båden. Jeg har brugt 8 timer allerede nu i år på at køre frem og tilbage alene. Det var noget nemmere, da den stod i haven. Jeg prøvede at sætte den hjem i min fars have, der ikke så langt. Nå, det var nok ikke være med til. Så hvad hedder det? Ja, så det er bare en masse spildtid, vi bruger. Men lad os se at komme i gang, fordi jeg gider ikke vand mere. Det er sgu lidt underligt, fordi selvom jeg havde målt, så er der altså det ene hul, det passer altså ikke. Det er sgu... Det forstår jeg altså ikke lige, fordi jeg havde jo altså målt. Det skal jeg lige finde en løsning på. Det undrer mig jo lidt, når jeg har mål på for skive. Se, for det bedste, man helt båden ryster. Hvis det nu vælter, så er det altså ikke særlig sjovt. Nå, hvad hedder det? Så jeg må finde ud af en eller anden måde, hvorfor det er, at det ene hul ikke passer. Fordi jeg vil jo nødt til at bore ned i det der for at lave noget nyt. Fordi hvad sker der så med gevind? Ja, jeg går lige i tænkeboksen. Det lykkedes. Det var simpelthen det hul, der sidder der, der skulle, det skulle bare lige gøre lidt større. Det var nærmest ingenting. Og så fik jeg spændt den fast. Og det jeg så gør, det er, at man er meget forsigtig. Der sidder jo en pakning herinde, så man tager lige med sådan en her, og så spænder man lige til. Og husk nu, det her skal ikke voldspænde, for det ender bare med at blive utæt, og det har vi ikke lyst til. Så langt, så godt. Så skal den kobles på de der to ledninger der. Det bliver også sjovt. Det er rigtigt. Vi vil jo faktisk sætte den her op på vores boks her. Og hvad er det for en, der hedder Fuel Tank 2? Fuel Tank 1, så den skal sidde her og her, imellem de her to her. Så gør vi jo bare det. Der er ikke noget med, at man kunne trække dem her ud. Jo. Var der noget med, at man skulle måske have skruet dem ud herinde? Det skulle man jo nok. Så det virker ikke. Sådan er det. Godt huske, vi havde problemer med, at der dryppede lidt vand ind. Og jeg var nervøs for, at jeg havde glemt at sætte en strips eller spændebånd på gearvælgeren. Nu skal vi se her. Der skal der sidde spændebånd, og det har jeg sgu glemt. Så vi håber simpelthen, at det er derfor, der er kommet vand ind. Så jeg skal sætte det spændebånd på i en fart. Du kan se på den måde. Ellers ser alt det andet herinde altså fint nok ud. Spændebånd og det hele sidder, som det skal. Så jeg var næsten klar over, hvad det var, jeg havde gjort forkert. Og det er jo fint nok. Den her boks, vi har ledning over det hele. Nu fjerner jeg lige den her ledning. Så kan vi i hvert fald tjekke alt benzin og to filtre og vandudskiller. Ja. Og så skal vi have bundmaling bagved. Nu går jeg lige i gang med at polere. Og se det her.